venner, og lige med Valentine, lige med i vores teams. Så hvad der sker op på scenen, vil jeg ikke i dag. En bofællesskab og en plads på et beskyttet værsted vil give mig indholdsfuld hverdag. At få min egen lejlighed, måske få et skolejob, min fritid vil bruge kræfter på handicapidræt og på at hjælpe andre i gang. Det er det, der vil give et godt indholdsætning på mit vedkommende. En gang, for mange år siden, en ung kvinde formåede barn. Kvinden glædede sig meget, og mens hun brunede, og det blev vinter. Mens vinden føg i trætoppene, og frosten dansede på rødderne, mærkede den unge kvinde, at tiden nærmede sig. Hun gjorde alt parat og for afsted på hospitalet. Men moderen lå der og skulle føde sit barn, skete der noget skæbnesvangert. Personalet stod klar til at hjælpe hende, og hvor blev de overrasket? For det vi troede, det var barnets hoved, viste sig desværre af barnets nemmelse. Kvinden fødte sit barn. Et vidunderligt lille pigebarn, som moderen viskede meget højt. Hun var nødt til at lade sin lille datter blive på hospitalet. Men som måneden gik, kom hun og besøgte hende så ofte hun kunne. En dag skulle pigen undersøges, og en sygeplejerskestuderende fik lov til at kigge med over lægens skulder. Pludselig sagde den studerende, at hun synes pigen var kortere i den ene side. Kan det passe, spurgte lægen? Da lægen undersøgte pigen, fandt han ud af, at pigen var handicappet og aldrig ville kunne komme til at gå. For moderen betød dette, at hun skulle tage en vigtig beslutning. Ville hun have pigen med hjem, eller skulle finde et andet sted at bo? Hun besluttede, at en lille pige skulle med hjem. For en handicappet pige kan en lille skole, som ikke kan gå. Tiden gik, og pigen voksede. Den lille pige blev 4 år, fik hun en klog. En klog, der var ganske speciel. Hun kunne nemlig køre selv. Pigen væltede godt nok nogle gange, men som årene gik, blev hun bedre og bedre. Hver nat sov pigen i en dejlig seng, og hver morgen og hver aften hjalp hendes mor hende. Men da pigen blev 12 år gammel, var det næsten for meget for hendes fejlsmode. Ryggen hjertede, hun havde
stadigvæk aldrig længere. Havde der bare en seng, der kunne rejse op og ned til en pige, som mor ikke fik så i ryggen. De besluttede sig for at gøre noget. For de vidste jo, der fandtes et fantastisk sted i deres liv, hvor de måske kunne hjælpe. Moderen henvendte sig, og hun spurgte, om de måske havde en seng, der kunne rejse op og ned til en lille pige. Desværre var svaret nej, og selvom moderen prøvede mange gange, i mange år, var svaret altid det samme. Nej, desværre. En dag blev pigen meget syg, og der måtte komme en sygehjælper for at hjælpe hende og moderen. Sygehjælperen opdagede så, at moderen skulle stå meget bukket for at hjælpe pigen. Hun spurgte moderen, om hun havde løftet sin datter på den måde i så mange år. Det sagde moderen, det havde hun. Da sygehjælperen hørte dette, besluttede hun sig for at ringe ind til det fantastiske sted. Hun ville se, om det hjalp, hvis der var en anden i moderen, der ringede. Og miraklet skete. Efter bare én opringning kunne sygehjælperen give moderen og pigen den helt vidunderlige besked, at nogle dage efter ville der komme lige nøjagtigt den seng, de så mange år havde håbet på. Så det var et rigtigt eventyr. For en handicappet person kan en personlig hjælper være en vigtig ting i hverdagen. Det kan være din hjælper af din højre arm, hvis du ikke selv kan række ud efter glasset, eller dine øjne, hvis du er svært ved at se, eller din tryghed, hvis du mister overblikket. Det er selvfølgelig vigtigt, at jeres kemi passer sammen, da det er en person, du er dybt afhængig af. Men der findes rigtig mange dygtige pædagoger i dag, som går op i deres arbejde med liv og sjæl, er gode til at forstå dig og er lyttende til dig. Men selvfølgelig findes der også de andre. Lad os håbe, du ikke løber ind i disse typer. Det kan være, at du hjælper er dog og ligegyldigt. Maria, vi skal snart afsted. Jeg hedder så Anne. Nå, Anne, jamen vi skal snart afsted. Jamen,
lidt for meget. Ja, Anne. Jeg er på din bukser, jeg har prøvet det. Ja, men der er jo også mange lækre ting herinde. Har du fået nye bukser? Ja, julegave. Nå, Jeg tror, de gør de sorte. sorte. Jamen, har vi ikke 3 par sorte nu? Jo, men jeg elsker sort. Ja, jamen, der er mange lækre ting herinde i forretningen. Ej, prøv lige at se den her, Anne. Bare, prøv lige at se den. Ej, det er gyselig. Gys! Det vil jeg godt have. Prøv lige at mærke foret inde i. Du tror, den er dejligt varm. Ja. Nej, det vil jeg ikke have. Find en anden. Er det farve? Ja, det er farve. Det er begge lidt farve. Det er så gyselig. Jamen, ellers går godt til sort. Ja. Ja. Så ved jeg, hvad du godt kan lide. Det her. Ej, det er alt for det. Nedringen. Man kan se en bryst, og det ser op. Det går slet ikke. Der er sådan en lille fix snor her. Det er bare en lille bindende, du. Har du set? Har du set de der broderier, der er på? Nej, den kan jeg selv lide. Hvad er det? Paljetter, den kan jeg rigtig godt lide. Paljetter? Den kan jeg rigtig godt lide. Den vil jeg gerne have. Synes du, den er rigtig sød til dig? Ja, jeg kan ikke lide den. Nu er paljetterne også lidt på vej ud, så det kunne måske være lidt spild af penge. Ja, men jeg er ligeglad. Det vil jeg gerne have. Jeg kan ikke se, om jeg kan finde noget. Ja. Ja, den kan jeg godt lide. Hvor meget koster den så? Det er nogle meget dyre paljetter. Den koster 399, Anne. Ja, men den kan jeg godt lide. Det gør jeg så, hvis jeg den kommer. Ja, men jeg skal lige være helt sikker på, at du har bemærket den ene ærmer her. Ja, jeg bare en anden trøje på under. Det gør jeg til at betale. Ja, hvis det er den, du vil have. Ja, det vil jeg gerne. Det er jo dig, der bestemmer. Ja, det er lige den her. Det kan også være, at din hjælper er uopmærksom og har sine tanker et helt andet sted. Det var en dejlig kop kaffe, jeg fik der. Det var virkelig dejligt. Vi kom ind i varmen, var Anne, ja? Ja? Ja. Det skal også tage hjem, og jeg skal lige på toilettet, før vi tager hjem. Ja, nu har vi jo ikke været her før. Nej. Et toilet. Lige. Det er Marianne. Hej, Kasper. Jeg skal lige på toilettet, Marianne. Jeg er på arbejde nu, ja. Marianne, jeg skal lige på toilettet. Ja? Ej, det forstyrrer ikke. Nej. Hvordan går det? Og jeg skal lige. Er det Jeg rigtigt? skal rigtig meget på toilettet. Men så kører jeg selv. Jeg skal lige høre. Har Pia været til den der jobsamtale? Fik hun arbejde? Ej, tillykke. Så skal I til at have en ny bil, skal I ikke det? Ja. Hvad siger børnene til det? Nå, hvad siger du? Ja. Kasper, det kan godt være, at jeg lige skulle ringe dig op i aften. Ja, jeg bliver nødt til at slutte. Ja, lige måde. Hej. Anne? Anne? Er det nogen, der har set din kørestol herude? Nej, overhovedet ikke set. Thank you.
på min egen lejlighed. Og det skulle gerne være i nærheden af Aalborg, hvor jeg kommer fra. Fordi det er der, jeg har min familie og venner. Men det er bare svært at få noget. Der er jo der nogle handicapboliger rundt omkring. Jeg har faktisk stået på vælgeliste i rigtig mange år. Men jeg har ikke fået noget endnu. Det er min hjerte må vinde den store gevinst. Det lotteriet, hvis jeg fik min egen lejlighed. Men det gør jeg, når jeg er det. Er du en af de tusindvis af unge handicappede, som i mange år har ventet på en bolig? Så kommer her et helt nyt quiz. Vind din drømmebolig! Vi skal nu, giv den i stor hånd. Kan vi ikke bare i stor hånd, ja. Vi skal nu quizze. Ja, vi skal nu quizze om en fantastisk bolig. En nybygget bolig, som opfylder en hverdagsdrøm. Med alle faciliteter og god plads der rundt med en kørestolsbord. De to heldige, som skal dysse på hinanden her, de skal tage godt imod Sabine Knudsen fra Aalborg. Sabine Knudsen fra Aalborg. Det er jo mig. Ja, og vi skal have den anden deltager på banen. Kan vi give et stor hånd til Gulli Jensen fra Odense på Fyns Land. Kom så, Gulli. Vi har et stor hånd til Gulli. For at styre det der nervepirrende quiz har vi manden, der kan virkelig opfylde jeres vildeste drømme. Så giver et kæmpe stor hånd til vores allesammens quizmaster, Tromme Charlie. Kom så, Charlie. Tak. Hvor er det skønt at være her i aften. Tænk, at det er mig og mig alene, der skal opfylde folks drømme. Det er skønt at være quizmaster. Ja, Charlie, helt alene er du ikke.